drift. Du stod i pagt med Satan selv. Men skal jeg krybe for min tro? Skal jeg dræbe al kønslig drift? Myrde andre for selv at gro? Rosen står og ser på, I redder din seng, din vinterhit. Rose siger ikke et ord, hun har så travlt. Hun er fri. Vores aftensol går ned. Endnu et får er løbet væk. Står tilbage et sted. Ingen smerte, bare ved. Du gik igennem mere end på din vej til kærlighed. Rosen står og ser på, De redder din seng, dit vinterhit. Rose siger ikke et ord, hun har så travlt. Hun er fri. Radio Nord. Skal bilen skrottes, så husk at få penge for det. Bildemontering Aalborg giver en god pris for din gamle bil, og henter den gerne hos dig, hvis det kniber med at få den på vejen. Ring 98 17 39 14. Bildemontering Aalborg. Vi køber din bil, når den skal skrottes. 98 17 39 14. Åbybro Telt og Serviceudlejning præsenterer huskelisten til din næste store fest derhjemme. Du skal selvfølgelig bruge et telt, så der er god plads til alle gæsterne. Gulv til teltet, borde, stole, bestik, tallerkener, glas, servietter, lysestager, kaffekander, ølboks, Du kan selvfølgelig også bare droppe huskelisten og nøjes med at kontakte Åbybro Telt og Serviceudlejning. Vi tilbyder nemlig en total med alt, hvad du skal bruge til din næste fest. Det gælder også en super lækker menu fra Vangårdsmad. Et opkald, og du har alt, hvad du skal bruge til festen. Det kan ikke blive nemmere. Se mere på åbybroteltudlejning.dk.